Vambora, mano. Vambora, velho. Morgenkaffe. Og bagedysten. Min chokolade, den ser grå. What? Godmorgen, og vi snart på sin rette plads at sige, tænker jeg, uden for at også bare sige hej alle sammen. Rigtig hjertelig velkommen til den her vlog her. I dag tænker jeg egentlig bare, at jeg vil vlogge sådan en lille dag i mit liv. Og inden jeg lige kommer for godt i gang, skal jeg sige, at den her video her er sponsoreret og betalt af Camille Brink. Og det er simpelthen fordi, at jeg har fået en lille pakke her fra Camille Brink. Sådan en fin grøn en her. Og jeg tænker bare, at jeg vil unboxe den mere nu her i dag. Så jeg tænker bare, at vi skal åbne den her, så vi kan se, hvad der er inde i. Og hvad de her nye flotte æsker, der er blevet lavet også. Virkelig fin sådan grøn. Og der er også sådan her sort en her i, som er lidt speciel. Men jeg tænker bare, at jeg vil unboxe smykkerne sådan en af gangen, så de kan få lov til at se dem. Der er så kommet de her nye bokser her hos Camille Brink, som er super fine. Og inde ligger den her lille sådan pose, som indeholder smykket. Det ser virkelig flot ud, det her. Okay, så det første smykke, jeg lige får op, det er det her armbånd her. Jeg mindes, at det her armbånd her er det mellem CB-armbånd, og jeg synes simpelthen, det er så fint. Det er bare sådan super flot, sådan kæde-agtig her. Det tænker jeg bare, at jeg skal have på allerede med det samme. Det var fint. Hvis vi tager en lidt mindre boks, så ser den egentlig sådan her ud. Mega cute også. Og herinde er der selvfølgelig endnu et smykke. De her øreringe. De her øreringe, de her teksturøringe. Og det her de sådan de firkantede af dem, der er. Og jeg synes bare, de er vildt søde og sådan fine, så nu tænker jeg bare, at jeg skal have mit nummer 2 hul. Og så har jeg altså de her øring her, som er de der tekstur hoops. Det er sådan nogle fine, runde nogle her. Jeg har altså et armbånd, der passer til de her øring her. De er virkelig også flot. Så. Nå, lad os åbne endnu en boks her, og det er altså den her lidt større boks igen. Jeg håber lidt, at det her er en halskæde, og det var det også. Det er nemlig den her halskæde her. Personligt selv, så elsker jeg det Camille Brinks halskæde her. Det her er den lille CB-halskæde, som også passer til armbåndet her. Og jeg synes, den er så flot. Den skal vi også bare på med det samme dag. Ej. Ej. Inden vi tager den sorte boks, så har vi altså lige en til dem her tilbage også. Og det her, det er altså en ring. Og det her, mener jeg, er den store sådan panserring, som jeg personligt synes er vildt flot. Og sidst men ikke mindst, så har vi også smykket, som kommer i den sorte boks, som simpelthen er en del af Camille Brinks Black Friday-kampagne. Og det her er altså et smykke, som du kun kan få fat i ved at shoppe ind på Camille Brinks hjemmeside mellem torsdag den 26. november kl. 20 til den 27. november, fredag den 27. november kl. 23.59. Det vil altså sige, indtil Black Friday sådan slutter der om fredag den 27. november. Så hvis du shopper ind på Camille Brinks hjemmeside i det her tidsrum her, så får du så det her smykke med uden beregning. Og det her smykke her, det kommer altså aldrig nogensinde til salg, så den eneste måde, du kan få fat på det, det er altså ved at shoppe på Black Friday. Så hvis du lige har tænkt dig noget tid, og du kunne tænke dig at købe den her halskæde her måske, så er det måske meget smart at gøre det, mens der er Black Friday, for så får du også det her smykke her med til 0 kroner. Jeg har også et link nede i beskrivelsesboksen, som er et pre-release link, som I kan gå ned og klikke på. Hvis du går ind og tilmelder der, så får du altså en times før adgang til Camille Brinks hjemmeside på Black Friday. Og derved så øger du ligesom lidt din chance for at få fat på det her limited CB20 smykke. Men jeg tænker, at vi skal se smykket her også, for det kommer nemlig i den her black box, hvilket også giver ret god mening, når der nu kun 5 dage tilbage til Black Friday. Og selve smykket her kommer både i forgyldt og i sølv. Jeg har det i forgyldt, fordi jeg er mest til guldsmykker. Personligt kan jeg godt lide, at det selv er meget sådan enkelt og fint og kan passe til de fleste ting. Men den her halskæde her, den er altså sjældent og kommer altså kun i et begrænset antal også. Den tænker jeg da også lige, at jeg skal have på i dag. I kan også lige se her, hvordan man sådan kunne style det her smykke her. Men det var egentlig alle de smykker, som jeg havde modtaget fra Camille Brink. Jeg tænker lige bare, at jeg vil tage mere rundt i løbet af min dag, så I kan se, hvad der skal ske. Og så kan jeg måske også vise jer lidt forskellige måder, man kan style de her smykker her på. Så lad os komme i gang med dagen. En af de ting, som jeg tænker, der skal ske i dag, er, at jeg skal finde ud af, hvordan jeg kan style de her støvler her. Fordi jeg har købt de her støvler her i går i Zara. Jeg synes, de er herrefede og ligner lidt en gummistøvle.
Det er sådan nogle grønne støvler her. Jeg føler, at jeg rigtig kan style dem andet end sådan en nederdel eller en kjole eller noget. Og jeg ved ikke engang, hvordan det her ser ud. Det her style lige nu, for at være ærlig. Det må jeg gerne skrive ned i kommentaren faktisk. Skriv lige ned i kommentaren, hvad I synes om den her sådan umiddelbare styling outfit lige her med de her støvler. Så min plan nu har været, at jeg ville sove i fire, så jeg kunne finde noget, jeg kunne style de her ting her med. Og så har jeg, by the way, også taget min teksturring på, som også er en ring, jeg har fra Camilla Brink, som jeg synes passer rigtig godt sammen med den her anden ring her, jeg lige har fået. Men lad os egentlig bare tage i feels. Hej hej, putte. Hvis der er en ting, jeg synes, at jeg har mundbind her, så er det, at man har lagt pæn makeup, så skal det bare udløse. Selvfølgelig er jeg med på, at man skal have det på, og det skal man virkelig huske at gøre. Men min makeup, den græder bare. Okay, så jeg lige prøver med håret, men nu har jeg fået en masse ting. Jeg tænker, at jeg prøver at style lidt forskelligt med alle de her ting her til mine støvler. Og jeg ved overhovedet ikke, om det er noget for mig, så vi må se, men jeg vil bare gerne have, at de her støvler skal se nice ud. Okay, så first up er den her nederdel her, som jeg synes er okay. Men jeg synes også bare, den er lidt stor. Ikke fedt. Jeg føler lidt, at jeg er en lille pige. Altså, den er cute, men... Ej, jeg ved sgu ikke. Jeg synes egentlig, den her kjole ret pæn er en sort kjole værd, men ikke til dem her. Jeg føler, at det her vil være cool til alle andre end mig. Det er sådan med oversized hoodies. Vi fungerer bare ikke lige sådan sammen. Jeg føler faktisk, at det her er ret sødt. Kjolen findes også i en trøje, men jeg føler måske bedst, jeg kan lide kjolen faktisk. Det er sådan, hver gang jeg bruger noget grønt på, så føler jeg bare, at jeg sådan, det er ikke mig. Okay, så er jeg Sarah nu her, og jeg fandt egentlig bare lige den her, som jeg ville prøve på. Og så har jeg også fundet lidt andet her. Jeg ved ikke helt med den her, jeg synes egentlig, det ser meget sejt ud sådan på en eller anden måde, fordi det er sådan lidt edgy blandet med lidt cute. Jeg føler måske, det havde været federe, hvis det var en anden farve. Og hvis den ikke var så mega oversized, den er sådan, måske bare sådan normal-agtig. Jeg synes faktisk, den her oversized vest er ret cool. Så jeg ser ret sejt ud på en eller anden måde, synes jeg. Der var ingenting i den her sko, men jeg føler, at jeg har fundet sådan nogle ret gode ting allerede. Jeg ligger i Nye Moda, og jeg har fundet den her nederdel her, som jeg ikke helt ved, om jeg kan lide eller ej. Jeg synes, den er lidt sød, og den koster seriøst kun 150 kroner. Og så fandt jeg også den her mega søde strikvest med blomster på. Okay, så jeg står i Bilka nu, fordi jeg besluttede mig, før jeg vil prøve at bage honningkagebrød, for det synes smager meget godt. Så nu har jeg skulle lige købt en håndmixer og en sådan brød, halløjse ting, og nu skal jeg jo købe resten af tingene, jeg skal bruge til det her honningkagebrød. What is life? Jeg er kommet ned i bilen nu her, efter jeg lige ved at shoppe forskellige tøj, og det er værd, at jeg også købt ind til honningkagebrød, og jeg har også lige købt mig en lille gingerbread latte fra Starbucks. Åh, hvor ser den bare lækker ud, søst. Jeg ved ikke, hvad der er med mig i jul, og hvad der er med mig og sådan Starbucks julekaffe, men jeg elsker det virkelig bare. Men jeg tænker bare, at jeg vil køre hjem nu, og så vil jeg lige se, om jeg skal bage honningkagebrød først, eller om jeg skal IKEA med Kristoffer først, fordi vi skal nemlig have byttet et natbord. Se, hvem jeg fandt! Og jeg tænkte altså lige, at jeg var nødt til at smage de her Ben & Jerry cookie dough halløjse nogen. Jeg har aldrig set det her før, det lyder sygt lækkert. Det var sådan en lille cookie dough. Ej, det er lækkert. Jeg skal lige vise jer noget sejt, vi har fået. Vi er sådan nogle rigtige julenisser herhjemme, der rigtig har fået en lyskæde her i farver over hele stuen, eller hvad man siger. Og herover sidder julenissen over dem alle. Er du glad for din Starbucks-kop? Ja. Vi har sådan nogle mega seje nogen her, hvor der sådan glitter på. De er mega seje, seriøst. Og nu den har også sådan en her, der er bare gennemsigtig. Og så har vi også sådan en guld en her, som jeg nok så at drikke af i morges. Og vi har også julesokker. Det her er min, og det her er din. Ja, og så har jeg købt sådan en gin-julekalender til mig nu den også. Lykkekage. 3, 2, 1. Du bliver stinkende rig i din næste uge. En person tæt på dig har noget meget vigtigt at spørge dig om. Hvad vil du gerne spørge om, som er så vigtigt? Det er en af. Så vil du lige falde ud af det jo. Se lige hvor sejt det ser ud nu herinde. Nå, men jeg tænkte bare, at jeg ville vise jer, hvad jeg havde købt. Eller, altså, jeg har næsten allerede set det, men det er i hvert fald den her nederdel, jeg købte på Rio Moda. Jeg købte den her vest her på Rio Moda også, hvis jeg synes, den er sød. Og så købte jeg den her vest i Zara, for den synes jeg nemlig også var rigtig sød. Nå ja, inde i H&M har jeg faktisk købt noget, jeg ikke har set. Jeg købte nemlig den her hat. Med aristokats på. Cute! Og så valgte jeg altså at købe den røde kjole her, for jeg synes simpelthen, den var så mega cute. Og så købte jeg nogle strømmebukser, fordi så bliver mor Charlotte ikke sur på mig. Og så købte jeg også sådan nogle her mærkelige nogle. Men de er så ret skove, føler jeg, for det er sådan nogle lidt en handske med fingre i, agtig på en eller anden måde. Og så købte jeg også den her sådan sweatshirt kjole. Også med en lille aristokat på. Jeg glemte at vise det vigtigste, jeg havde købt i dag. En julekalender! Jeg har nemlig købt mig den her Nivea julekalender, hvilket jeg glæder mig så meget til at åbne. Vi skal jo bare likere det med dem, men jeg tænker, at jeg vil skifte tøj, fordi det her det er sgu lidt koldt lige nu. Så det gør vi altså lige.
Så har jeg altså fået skiftet outfit, og det blev sgu lidt blot, synes jeg alligevel. Jeg har faktisk lige taget nogle nye smykker på, eller taget et ekstra smykker på her. Jeg har nemlig også den her choke her, som også er fra Camilla Brink, og jeg synes bare, det giver et ret sådan cool look at have de her på sammen. Og så har jeg så taget det her armbånd her på, som passer til min ring, og som jeg synes er rigtig fedt ud sammen med det hele her. Er det? Hej venner. Så tror jeg da også, det er blevet jul hjemme også allerede nu, hva'? Jeg har lige taget min lille Starbucks-kop her med en masse glitter på. Vi er kommet frem til IKEA. Ja, vi er så. Vi skal lige returnere et natbord, som nu den kom til at købe forkert. Det gør nok noget af nogle køb, vi får gjort os i IKEA i dag. Det er helt stort. Jamen, vi fik returneret det, vi skulle. Ja. Så var det lige sådan en impuls at købe tre ting. Det er faktisk fordi, vi har det her lys her derhjemme, som sådan står der med sådan tre af de der sådan ting til at tænde i. Jeg synes bare, det dufter så godt og er lækkert, og jeg tror bare snart, det går færdigt, så derfor skal vi lige nu have et nyt. Vi er kommet hjem fra IKEA igen, og jeg var simpelthen nødt til at gå forbi Mac og købe nogle pommes. Det er altså, fordi, jeg købte det her lille sæt her i 10 år, og jeg synes simpelthen, det er for cool. Så kan man lige have sin pommes her i, og så har man lige sådan til sin døbelse ved siden af også. Fedt. Hvis det her ikke er optur, så ved jeg simpelthen ikke, hvad det er. Jeg er simpelthen gået i gang med at lave den længevendte honningkage her. Jeg er lige i gang med at måle alt op til det, jeg skal bruge. High five. Hvad tror du? Så det er i midten, det ser rigtig nok ud. Mm. Det er jo sygt, når der brænder det her på, så jeg ved ikke, hvordan det er. Jeg føler, den er blevet sådan mega hård udenpå, men jeg må lige smage. Jeg har købt den her i Bilka til Alba. Det er sådan en chipspose. Og hun har bare lavet med den hele aftenen, men nu er hun virkelig træt. Men jeg tænker bare, at min video er nu her, fordi det er blevet ret sent. Og jeg har fået lavet honningkagebrød, som blev lidt brændt, men jeg tror, det er okay. Min mor siger i hvert fald, at det er okay. Og jeg har bare hygget rundt til det. Jeg har haft en mega dag i dag. I må huske, at der er længe nede i beskrivelsesboksen til at gå ind og tilmelde jer pre-release, så I kan have en chance for at få et limited smykke fra Camilla Brink. Der er selvfølgelig længe nede i beskrivelsen til det hele, og også til alle smykkerne, som jeg har vist i den her video her. Og ja, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Og så ses vi bare igen i næste video. Hej!